Hej alle sammen og velkommen til endnu en omgang Foot Champions Squad Builders. Tilbage igen. Den her omgang vi nåede til 450k holdet, som man kalder det. Jeg tror snart, jeg må endelig igen, nu ser det til at starte, men tak for alle forslagene sidste gang på nye spillere. I må igen, inden vi starter, smid endelig nogle forslag ned i kommentarerne til spillere, jeg gerne vil se i fremtidige squad builder, og gør mig glad det. Så skal jeg nok prøve at få nogle af dem med i fremtiden, så I når får lov at se mig. Giv en lille vurdering på, hvordan jeg synes om de forskellige spillere, hvis I har nogle, I gerne vil have testet. Udover det må jeg også meget gerne smide ned i kommentarerne, om I synes, det er fint nok. Skal vi fortsætte med 50k per gang, og så lave rigtig mange hold, eller skal vi sådan skifte over sådan forholdsvis snart og gå over til at lave 100k, så næste uge så er det 500, og så kører vi så 600, 700, 800, 900 og 1 million, og så slutter vi der, eller vil vi gerne se flere hold ind imellem, skriv det ind i kommentarerne, jeg vil sætte pris på lidt respons på det, men lad os ellers bare komme ind til holdet, og lad os se, hvordan det ser ud. Så målmand plus forsvar ligner nogle spillere, vi har prøvet før, nogen af dem i hvert fald. Og det er vel, har vi haft til stikken indtil her, det tror jeg. Men til stikken på mål 87 rated, han er den opgraderede version, som har kostet mig 28.000, han er blevet 87 rated, efter en 2 plus opgradering her til vinter, efter ja, opgraderingen nogle gange kom til nogle spillere, der var 85 før, hvis jeg ikke tager helt fejl, men det var 2 plus. Så har vi Vasalsko på højre bak, og det her er en anden konto, jeg kører på, fordi jeg skulle skifte over for at have flere coins for at spille. Så en anden konto, hvor der er blevet pakket en månedlig Vasalsko, som der simpelthen er blevet brugt til den her. Det er hans 84 rated indenform, koster selvfølgelig ikke mig noget, men passer stadig ind i det budget, som er sat for 450.000. Er en fornuftig, rigtig, faktisk en, igen, det er sådan, jeg putter ham i min top 2-3 højre bak, for dem jeg har prøvet, han top 2. Det er kun ham og Valencia, jeg har prøvet, der sådan, at de er klart bedste, efter det ligger folk som Kyle Walker og lignende, som også er gode, men Vasalco er tæt på, han er nok nummer 2, jeg synes stadig måske Valencia er lidt bedre. Så har vi Varane, som vi har brugt før, han er bare fremragende for forholdsvis få coins. Det der Real Madrid link eller spanske liga link, det er svært at finde en anden, der er sådan middelgod og ikke koster alt for meget, så kan man gå ned på Umtiti, som sådan er 83 rated, er ikke helt lige så god, synes jeg. Eller man kan op i Piqué eller Ramos, som er væsentligt dyrere og væsentligt højere rated. Så jeg går ofte med, hvem var Ramos, når jeg skal bruge midterforsvar fra den spanske liga. Og så kunne der noget sjovt ud af det med en tysk målmand til at linke til begge sider, for så kan han linke op til Inform Jonathan Tarr. Og det her er et kort, der kom Inform for sådan et par uger siden og sådan noget, og han er 22.000 coins. Det er meget lidt for et kort. Prøv at se på det. 74 hurtighed, 85 forsvar, 81 fysik, og han er 1,92 høj. Hvis du går ind i hans færdighedsinfo, han har 80 i spurt, han har 82 i kort aflevering, og han har 94 i styrke. Altså det er bare et kæmpe base, der smider i midterforsvaret der. Selv hans normale kort er godt, så fik han en inform. Den er på ingen måde heller dårlig. Venstrebakken er også den første ejer her, og lå untradeable på den her konto, han kan ikke sælges alligevel. Men Smeltzer valgte vi at bruge, passet ind i forhold til Kamin. En tysker som linker, der er ikke så mange gode tyske backs i det spil her. Men Smeltzer er nok et af de bedste valg, du sådan lige kan få, men når du er råd til at gå ud og købe Alaba, han er så ikke tysk. Så der er ikke så mange gode muligheder. Så det blev nogle anderledes backs måske, end vi har prøvet før, men det er meget sådan standard midterforsvar plus målmand. Så har vi så midtbanen, som består af 4 spillere, vi spiller en 4-2-2-2, som I kan se selvfølgelig. Det er Casemiro og Goretzka på det defensive midt. Casemiro igen med en opgradering, men han var 85 før, er i hvert fald blevet 86 nu, omkring 22.000 coins. Jeg ved ikke, om de faldet eller stedet på nuværende tidspunkt, men holdet er cirka 450.000. Et enkelt assist, kunne jeg se, han har fået, og så har vi Goretzka ved siden af. Forholdsvis billig også, men også han har fået en opgradering, hvis jeg ikke så helt fejl. Det er rigtig mange af de kort, der bruger nu om dagen. Jeg spiller, der har gjort det godt i virkeligheden, som faktisk har fået de her plus 1 eller plus 2 opgraderinger hen over vinteren. Men to solide, store, defensive midt, som jeg ofte snakker om, jeg kan godt lide de her store folk hernede. Ofte en, der gerne må være lidt bedre på bolden, i det tilfælde er det Goretzka. Men et fint og så lidt en powerspiller i forhold til Casemiro, han er ikke så hurtig, men han har god fysik og god til at takle. Så har vi de to brede, centrale offensive midt. Den ene er det her Benyetta-kort, som han fik man of the match for, jeg tror det var for de to mål mod Manchester United, hvis jeg ikke tager helt fejl. Og fire kampe giver tre assist over et enkelt mål og et kort, som jeg har brugt til hans tidligere Champions League Group Stage kort. Det var rigtig godt, og det her kort er mindst lige så godt. Det er en 5-stjerner svag mod 4-stjerner finder med plus 87 i både hurtighed, dribling og i skud. Det er vanvittigt for en spiller, som altså prøv at se der. Altså, hans afslutning er 93, hans lange skud er faktisk ikke engang så 76. Kort afslutning er gode reaktion og boldkontrol, 95 til adræthed. Det er altså et godt kort, du spørger mig. Og den anden side er vores første footbirth, det spiller den her serie, tror jeg, det er André Schürrle, kostede 52.000 coins. Så kigger på statsene, så synes man måske det er lidt vildt, at han kun er 83 rated, fordi at 90 i hurtighed, 87 dribling, 87 skud, men 80 svag fod, har der også høj i arbejdsindsats. Men prøv at se på det der, han har 88 langskud, 84 afslutninger, han har plus 90 i både acceleration og spurt, han har 86 kort afleveringer, han har altså vanvittige 88 reaktionsevne, 87 boldkontrol, 89 dribling. Altså, det er jo fuldstændig vanvittigt, hvor godt det kort er. Hvad koster det? 52.000. Det ved jeg ikke, om det faldet et sted siden. Det var dengang, jeg forbøfte kortet næsten lige var kommet ud, jeg købte det. Så måske faldet siden. Og oppe foran ser det så sådan her ud. Det er udstyret med to. Der er ikke længe til begge sider, men det er henholdsvis Antoine Griezmann, som spiller heroppe, som, wow, han faktisk spiller mange kampe. Jeg har købt ham med mange kampe, spillet for 80.000 coins.
er et fantastisk godt kort. Jeg har brugt ham så mange gange, ikke i den her serie, men tidligere på min egen konto. Han er bare en god angriber, et fantastisk venstreben, scorer på rigtig, rigtig mange af de chancer, han får. Som jeg også kunne se på en statistik, han har altså kun spillet 4 kampe i den her daglig knockout-turnering, og har alligevel forholdsvis mange mål, med de der 88 afslutninger plus god pace og dribling, så er der altså bare gode muligheder. Ved siden af et forslag fra en af jer derude, som skrev det sidste gang, det var heldigt, at de gjorde det, for jeg havde faktisk valgt det inden, det var det kort, tænkte, det ham her skal jeg prøve. Han er gået fra, jeg tror, det var 80 rated til 87 rated inden for sådan en måned eller to, på alle hans informs i Dortmund, efter han skiftede Michy Batshuayi, som simpelthen også kostede 80.000 for en 87 rated inform, har også fået skudt på mål, lavet par sidst. Han er 1,85, han er altså ikke dårlig, mangler måske finder, men altså, man kan jo ikke klage, når han har så god fysik, så I simpelthen nok kan se, okay, hurtige 94 afslutninger er ikke dårligt for en gut med en 4-standard svag, fået god dribling og boldkontrol, balance og alt det der, 99 i hovedstød, som manglede det, 93 i springstyrke, det gør ikke så meget, han er ikke så stor, 94 i styrke, han har fået nogle sindssygt boostede stats, altså hvis han fik en bedre inform, det ville blive et helt åndssvagt kort i forhold til rating, for selv et 87 rated kort plejer ikke at have så gode stats. Altså du kan sammenligne med Griezmann ved siden af, og jeg var næsten, altså de in-game stats der Batshuayi er langt over på rigtig, rigtig mange ting. Men det her, det er holdet, og det sjove er, nu siger jeg så, nå, men lad os give stå den information, vi spillede in-game, og hvordan det ser ud, og så gør jeg sådan der. Det er det eneste, jeg gør, når jeg går ind i kampene. Jeg går ind i kampen, skifter rundt på de to angriber, og det skyldes, at Batshuayi er højrebenet, Griezmann er venstrebenet. Og ellers så kører jeg det faktisk bare sådan her. Jeg spiller 4-3-2, jeg kunne se, jeg kunne bygge et hold i 4-3-2, som faktisk kunne spille 4-3-2. Så for første gang i den her serie, som vi det husker, så laver vi gang med formationen, når vi går ind i kampen. Vi skifter bare de to angriber op, fordi hvis du er vant til at sparke driven shots, så sparker du 9 ud af 10 gange mod det lange hjørne, så derfor vil du gerne have en venstreben angriber som venstre angriber og omvendt. Så det er holdet, og så kan jeg selvfølgelig lige vise spillerinstrukser, og det minder rigtig meget om det, I plejer at sige. Jeg laver ikke det helt vildt om. I kan også se det her. Bliv tilbage, kontrollerede boldegrupperinger på begge mine backs. Jeg har blevet tilbage på begge mine defensive midtbanespillere, yes. Og så har jeg ofte, det er lidt forskelligt igen, i forhold til hvordan de spiller, jeg tror jeg har sagt det før, i forhold til hvordan de spiller, når jeg spiller med brede cams, hvis de sådan har et problem med, at de mister for meget energi, eller sådan løber frem og tilbage hele tiden, hele kampen, så sæt dem på, blive fremme, fordi så har du bare lidt mere sådan mulighed for, at de ikke stiller sig ned og prøver at overtage en backposition, bare fordi de kan. Jeg har ellers nogle gange et problem med, især med spillere som Schürrle, som har høj, jeg tror måske endda også Benjetta har det, arbejdsindsats, løber lidt for meget med tilbage, man kan sætte den på at blive fremme, hvis det ikke er nødvendigt, så lad være, for så får du bare en mere kompakt midtbane, men hvis det er nødvendigt, for de kan spille en hel kamp, have dem til at blive fremme, og så må du leve med lidt mindre, sådan mindre midtbane, der står ikke helt fire mennesker inde på midten og løber efter bolden. Og på de to angriber har jeg kommet ned bagved, og det har jeg næsten bare altid. Det er simpelthen bare fordi, at de står ofte bare for stille, hvis du ikke beder dem at komme ned bagved. Især med to angriber, der er forholdsvis hurtige, får dem bare til at løbe i dybden, så du kan spille dem ned, så de rent faktisk får nogle muligheder for nogle nemme chancer i dybden. Så det er holdet, og bruger det sådan noget taktikker, I kan tage et kig på det her. Det er cirka, som jeg plejer at have det. Altså det er lidt forskelligt, hvad jeg kører. I den her formation her, jeg har spillet den her formation i flere måneder på et tidspunkt på min main konto. Der kørte jeg cirka sådan her. Igen, tag bruger det sådan noget taktikker for, hvad det er. Jeg siger det samme hver gang, men jeg er ikke ud fra, at der kommer nye til nogle videoer, og tænker sådan, det er et squat, jeg gerne vil se, så nu får jeg lov at høre det igen. Hvis jeg er her hver uge, så velkommen tilbage. Jeg siger sikkert det samme. Tag dem ikke alt for voldsomt, dem her. Jeg kører lidt forskelligt op og ned på dem. En gang imellem nogle formationer spiller jeg fri form, ikke den her. Og i nogle formationer spiller jeg lavere eller højere hastighed. Men det er cirka det eneste, jeg gør. Det har fungeret udmærket for de fire kampe, jeg har spillet. Men det var altså det for at vise holdet. Så vi lader spillet bare komme videre til kampen, så kan se de fire kampe, hvem der scorede målene, hvad for nogle slags mål det var. Og se, om vi kunne kvalde i første forsøg med det her 450k hold. Så videre til gameplay-delen af dagens video. Så vi tilbage og skal vise fire kampe for daglig knockout turnering. Og jeg tror, at jeg nåede at sige det tidligere. Jeg troede ikke, priserne var skiftet særlig meget. Jeg lavede det her hold til 450k, sådan cirka lige deromkring. Jeg tror endda, det var 455 eller sådan noget. Jeg kan så se nu, at jeg har vist købt på det rigtige tidspunkt i sidste uge, fordi prisen lige nu på det hold, som jeg sidder og viser jer lige nu, det er 525.000. Jeg kalder den 450k squatbælter, og så må I selv justere ned. I kan købe en dårligere version af Benjetta og en dårligere version af Batshuayi, men det ser ud til priserne for eksempel Benjetta og Batshuayi er steget en del, siden jeg købte dem. Så holdet er lige nu over 500k, men det der sker andre gange, har mit hold været 50k under, og så jeg gider forslag til, hvordan jeg kan køre det op. Og så ikke tage prisen alt for seriøst, fordi det skifter alt for meget lige nu. Fordi nu er alle de der promo-ting, det er over med Foot Birthday og sådan noget. Så priserne er åbenbart stedet igen, siden jeg købte mit hold. Så holdet er cirka 500k, men der kommer selvfølgelig stadig en 500k squatballer igen i næste uge. Så lad os sådan set bare komme videre hen til den del, og så er jeg faktisk af gameplayet. Og spillerne og holdet og så videre. Jeg tager det altid fra den anden af. Forsvar, midtbane, angreb. Information i dag, der er måske lidt svært at dele op på den måde, men vi tager det alligevel. Forsvar, bedste, dårligste, nej, i hvert fald bedste spillere. Vi tager dårligste generelt hele holdet, men bedste spiller i forsvaret. Jeg var næsten, altså mest fordi jeg er kæmpe fan af Vasalko. Jeg sagde det allerede tidligere, han er min top 2 bedste højre backs i spillet.
han er sindssyg, han er stor, han er god fysik, han er hurtig, han kan overlevere, han kan drible, han kan alt. Altså det, jeg synes, det er den, i hvert fald den anden bedste back i spillet, jeg har prøvet. Jeg har spillet med Kyle Walker og lignende, men jeg synes bare på ingen måde, at de spiller ligesom, lige så godt. Jeg synes, Valencia er måske i hvert fald cirka samme niveau, måske endda bedre, men Vasalco er bare vanvittigt god. Så Vasalco bedst i forsvaret, resten af forsvaret er godt. Selvfølgelig kunne man finde en alternativ til venstre back, ville det være super, fordi med Smeltzer er heller ikke bedre, og Ter Stegen er nogle gange god, nogle gange dårlig. Jeg har også brugt det på min main account, der har man skiftet ud igen, fordi han begyndte at droppe alt lige pludselig. Så blandet anmeldelser og målmand, vil jeg sige, men sådan er det var næsten altid. Midtbanen derimod, det er også en blandet omgang. Vi tæller midtbanen som de to defensive og de to offensive midt, så får angrebet lov til at være det kun de to forreste angribere. En ond nælder, de forlader der. Scorer desværre ikke på den. Men Casemiro Goretzka er sådan to forholdsvis billige spillere. Igen, du kan også købe en dårlig version af Goretzka, hvis du vil spare nogle coins. Nej, jo, og Goretzka, også Casemiro, hvis du vil spare nogle coins. Det er selvfølgelig helt efter eget valg. Men to solide centrale defensive midt, som spiller fint. De er begge to ret store. Jeg plejer ofte at spille med en stor en, som Casemiro. Og sådan lidt mindre end ved siden af, der er lidt bedre til sådan at spille bolden rundt. Men i den her omgang valgte altså to forholdsvis store, ligesom meget fordi Goretzka er både stor og har sat den til at være lidt bedre på bolden. Hvor Casemiro lidt mere bare sådan lidt en langsom stor mand, som tager en hel masse dueller og vinder en hel masse dueller. Men også sådan lidt klumpet i hans måde at håndtere bolden på, hvilket det kan bekæmpes med at købe en bedre version af Inform eller en Team of the Group Stage, som jeg har brugt meget selv. For hans normale kort er ikke fantastisk, men han udfører cirka det job, han skal for den mængde coins, han nu engang koster. Og ja, ellers det, Schürrle, Benjetta, de er hurtige, de kan spark, de er forholdsvis farlige, sådan helt generelt. De fik begge to skudt nogle mål, lavet nogle assist. Jeg tror også, en af grundene er, at hvis I så det tidligere, og jeg tror aldrig, det har været der, Schürrle tager hvis man straffespark, hvilket også hjælper på hans statistikker, kan man sige, i forhold til mål. Så det hjælper selvfølgelig en del, men faktisk overrasket af Schürrle, fordi igen, han 83 rated, har allerede hypet ham lidt op til at sige, hans stats er jo vanvittige i forhold til at kortet er 83 rated, og han koster 57.000 lige nu, jeg tror ikke, han er nede 50 også. Men igen, 90 pace, 87 dribling, 87 skud. Det er virkelig, virkelig gode stats for et kort, der er både forholdsvis billigt, og også er forholdsvis lavt rated. Og han er også 4-stjerner svagfod, ja det er han, 3-stjerner skill moves. Og så der er jo forholdsvis gode ting at linke ham til, man kan både tage en batch twice, man har en masse inform, du kan tage en Royce. Du kan tage nogle andre midtbanespillere, hvis du vil have det. Du kan tage, Aubameyang, som selvfølgelig nok er lidt dyrere nu, fordi han er skiftet til Arsenal. Men han har stadig et Dortmund-kort, som du kan linke ham op til. Så der er gode muligheder. Jeg gjorde det til Batshuayi den her omgang. Men bedste spiller på midtbanen, jeg tror faktisk, jeg giver den til Schürrle. Det er ligesom meget, fordi Benjetta imponerede mig ikke ligesom meget den her gang, som hans Team of the Group Stage-kort gjorde tilbage for sådan en måned eller to siden. Dengang jeg brugte ham på min main-konto, han brænder også en kæmpe chance, mens jeg sidder og snakker om ham. Men altså, det er bare sådan, kortet er godt, Benjetta-kortet er rigtig godt, men Schürrle spillede faktisk rigtig, rigtig godt. Det er virkelig god pace, samtidig med, at han også får scoret nogle mål, hvilket er en genial ting at have på en offensiv midt, når man spiller med fire. Så jeg har valgt fire meget angrebsagtige, de forreste fire. Altså, samtidig er de fire forreste. Kan jo spille både angreb og offensiv midt, hvis du spørger mig. Så det er jo, altså, det er jo lige skal bygge plads med nogle af dem og smide Schürrle op foran, hvis du har lyst. Det gør ikke den store forskel. De kunne alle sammen spille derop. Så Schürrle får den på midtbanen, og i angrebet, Batshuayi eller Griezmann. Altså en ting, jeg ikke vil undervurdere, jeg ved ikke, om det er kommet ind nu, eller om det er en senere kamp. Jeg tror måske, det er den kamp, vi går ind til. Det er, jeg ved ikke, om Batshuayi er på det, på det var lidt for sjovt. Har han meget i positioning? Altså den tanke, der strejfede mig, nu ser jeg, om jeg kan finde det overhovedet. Kan jeg overhovedet finde det? Det kan jeg ikke finde. Shooting ligger derunder. Nej, det kan jeg ikke. Nå, men det kan jeg sgu ikke lige finde. Men der, jeg synes, der er et eller andet virkelig imponerende. Jeg synes, det plejer at være en stat, men det kan jeg ikke lige finde, kan jeg godt fornemme. Men jeg synes, der plejer at være en stat, som er simpelthen at positioning, altså hvor du står hen på banen. Simpelthen, hvor du står. Fordi man skal ikke undervurdere, det kan godt være, at han scorede okay med mål, Batshuayi. Men nogle af de mål, han scorede, enten den her kamp, jeg tror, det er den her kamp. Det bliver i tvivl, men ellers har det været der. Hvor han simpelthen, du kan slå en bold på tværs til ham, og i stedet for at stå sådan og bare sådan og stå stille i feltet og stå og afvende bolden, så går han rent faktisk sådan frem og prøver sådan at skabe en god position, og så træder han sådan 2-3 skridt tilbage i feltet for at få plads, så man så kan spille ham, og så han faktisk får det nemmeste mål i hele spillet. Men nogle angriber gør det bare ikke. De står bare og glor på den i stedet for, og så bliver han bare sådan lidt frustreret over, at de ikke sådan prøver at finde en god position til at give den nemme mål. Men det var han ret god til, jeg tror til den her kamp. Udover det, stadig Griezmann, hans venstreben er bare gylden, hvis du spørger mig. Han spiller simpelthen som vanvittigt godt, og driven shots på venstre med Griezmann er bare sindssygt. Og det kom her, gør det gjorde ligger på tværs lige på... Nej, ikke engang. Det var ikke det her. Der er måske mange mål i den kamp her. Men nej, okay, det er ingen af den. Nå, var det ikke tredje kamp? Så har det måske allerede været der. Han scorer nogle virkelig nemme mål på nogle tidspunkter af Batshuayi. Men jeg synes stadig, at Griezmann er den bedre af de to angriber. Ikke fordi Batshuayi er dårlig, men på egen hånd, når du giver ham bolden, synes jeg ikke, han udrettede mirakler ved at løbe fra folk, selvom han har samme pace som Griezmann, som jeg synes til gengæld, der gør det, og er mere sådan flydende på bolden egentlig. Gå ind i en final, må det her være.
mod nogle fine hold. Vi mødte også et rigtig godt, han har også Ronaldo og sådan noget. Vi mødte også et rigtig godt hold i anden runde, som vi heldigvis slog. Men folk har gode hold, også i den daglige knockout-turnering. Det er nok folk, som normalt vil spille, hvad hedder det, weekendliga. Ham her scorer nogle latterlige mål allerede fra den første kick-off, tænkte jeg bare, ja, den kamp vinder jeg ikke, vi spiller bare igennem. Og det bliver bare ved sådan der, til stikken redder ingenting, og boldene flyver bare igennem ham nærmest. Men bedste dårlige spiller på hele holdet. Bedste, altså den ligger enten til Vasalko, som er en virkelig god højreback, eller til Schürrle, som er faktisk en overraskende god højre venstre midt. Og det er ikke så meget, fordi Schürrle måske er den absolut bedste på hele holdet, men det er bare, fordi jeg er imponeret over, til hvor forholdsvis få coins du kan få en virkelig god spiller for. Så Schürrle og Vasalko, jeg tror, vi giver den til Vasalko, og det er sjældent igen sin højreback, men han er altså en af de bedste højrebacks i spillet. Du ser også professionelle spillere bruge ham og sådan noget. Så det skal man endelig ikke undervurdere. Dårligste, altså de åbenlyse valg til sådan en nemme valg, det er at sige, Smelser er ikke en særlig god venstreback. Han spiller fint, men der findes 5-10 bedre venstrebacks i spillet, som man sagtens skulle bruge, men de passer bare igen på det hold her. Eller en Casemiro, som i hans informationer er rigtig, rigtig god, men hans normale version måske ikke er så skidespændende. Det er nok lidt der, jeg ligger imellem. Nogle af de der normale kort, som ikke er særlig dyre på det hold her, de spiller ikke bedre, end hvad statsene viser, og det er jo også fair nok. Men her slutter så gameplay-delen af det. Vi taber desværre finalen ret overbevisende, da han var en fin spiller. Men ja, hvad kan man gøre? Han ender med at vinde, men det bliver den 4-2, tror jeg, eller sådan noget. Sådan kan det jo gå. Det tager vi ikke så forfærdeligt tungt. Det er ikke, fordi det gør så meget. Vi fik prøvet holdet, det fungerede okay. Lad os få lukket videoen af og lige kigge en sidste gang på holdet. Så bare lige for at runde af, så kan I selvfølgelig se holdet her igen, og I kan se, at hvem der skudder målene og sådan noget. Batrice, man snakkede om, det var vist kampene før, jeg begyndte at snakke om det. Men det, jeg også snakkede om, det var hans positioning. Altså hans angrebsplacering, jeg kan også se, jeg kunne ikke finde det, dengang jeg sad og kiggede på footbind. Men I kan se her, den er altså 94, og det er det, jeg snakker om. Nogle af de mål, han scorede i, hvad jeg tror var den anden kamp, det er altså ham, der trækker ind i feltet, og så lige træder to skridt tilbage, så man bare kan slå en flad bold ind til ham. Og det er måske en lille ting, og sådan, det er jo det nemmeste mål i verden at score, og det er det også. Men det er lidt ligesom folk har det med Ronaldo i virkeligheden, tror jeg. At det godt var, han ikke altid scorede det sværeste mål, men du skal også stå det rigtige steder, og det gjorde Batshuayi. Jeg tror, det er den eneste kamp, han scorede. Han scorede det hattrick i en kamp. Men jeg tror, at to af målene var bare sådan at stille sig det rigtige sted, og så en nem aflevering. Men det er jo også en evne at have, fordi så er det rart at have ham om foran, for hvis han altid løber i feltet, og står nogle fordelagtige steder, så er det jo en kæmpe fordel for en selv. Så ja, holdet ser jo stadig sådan ud, at det er 500k lige nu, eller mere end da, så jeg skal have solgt det med det samme, så jeg kan få coinsene for det, så kommer det selvfølgelig i, hvad der så er ment som en 500k squatbælter i næste uge. Så må vi se, hvad prisen er, når den kommer op, men i hvert fald godt tilfreds med holdet. Jeg vil helt sikkert gerne foreslå jer at bruge det, hvis I har lyst, fordi det er rigtig, rigtig fint, det fungerer rigtig godt, også i en 4-3-2. Og man kunne sikkert også spille det i en 4-2-3-1 med en Griezmann på kanten og sådan noget. Der er rigeligt med muligheder for at sætte det sammen på andre måder, men holdet fungerer også fint i en 4-3-2. Så helt sikkert, hvis jeg har lyst, har 500k cirka, gå ud og køb det, siden prisen er steget. Det er ikke selvfølgelig også vente, selvom det falder igen. Det gør den sikkert på et eller andet tidspunkt. Men i hvert fald, det var alt for den her omgang af Foot Champions Squad Builders. Husk at smide et like i videoen, hvis jeg nåede til slutningen, og hvis I ikke allerede har gjort det, så smid de der forslag til, hvad hedder det, andre spillere til senere episoder, smid ned i kommentaren nu, mens jeg er her. Det bliver sætte stor pris på, jeg vil også sætte rigtig stor pris på. I går ned og like videoen og abonnerer på kanalen, hvis I ikke allerede har gjort det. I hvert fald, tusind tak, fordi I har set med, og så ses vi i næste video.